vurdering, og det synes jeg, at man skal respektere. Der er ikke flere bemærkninger. Jeg er næsten nødt til at sætte til afstemning, ikke? Og økonomiudvalget, det er jo 50-50, så jeg synes, vi stemmer om teknik- og havneudvalgets indstilling. Ja, det er rigtigt. Kan man gøre sådan? Tak. Men jeg synes bare, du skal sætte dem over. Altså, der er jo et flertal i teknik- og havneudvalget, der indstiller forslaget, som det er uarbejdet af administrationen. Jeg skal spørge, hvem kan stemme for det forslag? Og det må du lige. Hvem stemmer imod? Jeg skal huske at spørge, hvem undlader at stemme. Så skal jeg vel spørge, hvem kan stemme for det frem, det ja. Jeg må ellers spørge, hvem kan stemme for mindretallets indstilling? Det er nok de samme ting. Ja, tak. Hvem stemmer imod? Undskyld, vi skal lige have den gang til, Katte. Hvem kan stemme for mindretallets indstilling? Teknik og havneudvalget. Teknik, det er det, vi stemmer om. Der går med. Og hvem stemmer imod? Nå, det er der en, der. Ja, men hør nu her, Carsten. Nu bliver du nødt til at oplyse mig lidt. Ja. Stemmer vi efter teknik- og havneudvalget eller økonomiudvalget? Vi stemmer efter teknik- og havneudvalget. Det er først, vi blev enige om. Ja. Jeg går lige til. Ja. Okay, jamen jeg tilhører flertallet i teknik- og havneudvalget. Så det må de meget undskylde. Skal vi lige lave den afstemning om, for lige at være helt sikker på, hvad vi gør? Jeg skal spørge, hvem kan stemme for mindretallet i teknik- og havneudvalget? Som jo påstår, at genanvendelig affald skal blive hos entreprenøren. Det kan du godt stemme. Nå. Det er her totalt forvirret. Nej, bare op med. Jeg har i hvert fald argumenteret for det. Ja. Fik du det? Ja. Hvem stemmer imod? Det er der ingen, der gør. Og hvem undlader at stemme? Det må der så være 2. Så forslaget er vedtaget med den ændring. Stemmer det ikke, Lars? Det kunne ikke stemme. Stemmer det ikke? Der var 2, der undlod at stemme, og ingen stemte imod, og resten stemte for. Nå, venner, vi må have den igen. Der var nogen, der ikke nåede at være med. Vi prøver en gang til. Der er et mindretal, som består i teknik- og havneudvalget, som består Per Lohals og Jan Ivert, der ønsker, at det genanvendelige affald bliver hos entreprenøren. Det er et mindretal, der siger sådan. Vi har nemlig nedstemt flertalsindstilling. Nu spørger jeg, hvem kan så stemme for mindretalsindstilling? Og nu må I ikke tage den lige, før Lars Rude har talt os. Ved du hvem det er? Godt. Hvem stemmer imod? Det er stadig ikke. Og hvem undlader at stemme? Ja, sådan det er, ikke? Så passer det sådan det. Ja. Så tror jeg, vi fik den i havnen. Nej, jeg skal ikke ringe til jer. Vi tager det sidste punkt på den åbne del i kommissorium undersøgelse af færgeområdets økonomi. Det er et initiativ, der er sat i gang af økonomiudvalget og trafikudvalget, som skal lige frem til, hvad skal man sige, et ønske om især et beredskab for, hvad vi gør på færgeområdet, hvis overførselstallene fortsætter, som de desværre har gjort nu, tror jeg det var siden 2007, at vi også undersøger, om vi kan høste nogle effektiviseringsgevinster og rationaliseringsgevinster, og endelig, at man måske får lidt mere gennemskuelighed. Det har sådan set været baggrunden i min optik for det kommissorium, som nu ligger til anbefaling her i aften.
Jamen, jeg skal så give udtryk for, at fra at være, skal vi sige, startet lidt turbulent, og have givet nogle krusninger på overfladen hos vores ansatte, så synes jeg, at det, der ligger her nu, det er landet rigtig fornuftigt, og som vi alle sammen kan have en fælles interesse i og deltage i, og få belyst, hvilke muligheder der vil være, så fremt at vores passagerer og i det hele taget overførselstallen fortsat falder. Jeg skal så sige, at nu har posten jo så været i marts måned, men det første kvartal har på passagersiden stabiliseret sig. Men stadigvæk er tallene vigende, når vi taler om de øvrige. Så det afspejler måske lidt tendensen, og det afspejler også det, der foregår her på øen, det, der bliver overført med vores færger. Så lad os se på, om der er nogle ting, som kan gøres bedre. Og det synes jeg, det her kommissorium her, det er et godt redskab til anvendelse. Er der yderligere bemærkninger? Ja, Jamen, jeg tænker bare det der under noget med markedsføring, der er beskrevet her, ikke, at det er færgedirektøren og turist- og erhvervschefen, der ligesom skal være ansvarlige for det og udføre den opgave. Men det synes jeg måske bare, at det virker sådan lidt snævert, fordi der kan nemlig være mange andre mennesker på Ærø, der har nogle rigtig gode idéer til, hvordan kan det her gøres bedre. Ikke? Og umiddelbart så tænker jeg lige på de der 3 friske piger fra Marstal, der var i avisen i forleden dag. Ikke? De har også nogle tanker og idéer, så man kan selvfølgelig opfordre til, at de her mennesker, der skal arbejde med det, kan få nogle idéer fra sådan nogle. Jamen, jeg er helt enig med dig, og jeg er glad for, at du nævner markedsføring, fordi det er jo en rigtig vigtig ting, som vi må vel konstatere, at vi har forsømt. Men det har jo noget at gøre med, at det koster penge, og det koster faktisk rigtig mange penge, hvis man skal markedsføre sig. Men vi må jo prøve at se, om vi kan markedsføre os lidt smart, det er så ikke bare 3 piger fra Marstal, det er faktisk ganske mange forretningsdrivende i Marstal, som vi har haft et møde med. Jeg skal så også sige, at vi allerede har inviteret til det første møde omkring det her. Og når du så nævner markedsføringen, så er det jo primært hos vores turist- og erhvervschef, Karl Jørgen Heide, at vi placerer ansvaret for markedsføring. Så det bliver ham, der bliver den, skal vi sige, tovholder omkring det spørgsmål. Ja. Jørgen. Jeg har stået på et eller andet tidspunkt, at det var under med involvering af relevante personer, brugerpersoner og enkeltpersoner der på øen, der havde noget bidrag med. Og det går jeg også ud fra, det er det fortsat arbejdes efter. Jeg tror alle, der har noget bygget på, hvis de ikke bliver kontaktet, så kan de i hvert fald egen vilje komme med en start til de 2 her. Vi lader det være ordene og sætte arbejdet i gang. Det gør vi. Så er der udsendt en lille tillægsdagsorden. Og det er et par anmodninger, og så er det et par udpegelser. Og det er jo i forbindelse med, hvad skal jeg sige, omstrukturering i Øhavs Restaureringscenter, hvor at vi jo er rigeligt repræsenteret, om jeg så må sige, bestyrelsen fra kommunalbestyrelsen. Og nu lægger vi så op til, at Jørgensen indtræder som kommunens repræsentant også. Han er faktisk allerede tiltænkt en formandspost. Og i den forbindelse har Hannes Fynbo så tilbudt at træde ud af fonden, så vi bliver alt for mange. Ligeledes så beder Jørgen også om at udtræde Eksjøudvalget og Elsfled-udvalget. Og der skal jo så udpeges 1 til 2 nye. Og der har Jens Gros stillet sig velvilligt til rådighed som formand for Eksjøudvalget. Og jeg har så sagt, at det er i orden, at jeg kan tage Elsfled-udvalget, hvis ikke der er andre gode forslag her i aften. Det er jeg glad for at høre, at det har du sagt til mig, at det var i orden, at du indtrådte i SD-udvalget.
Jeg tror lige præcis i det udvalg, at det er godt at have erfaringer fra tidligere, og også indsigt i det maritime. Og det tror jeg også, det vil blive sat pris på i Elfsted, at det nu er Bürgermeister himself, der kommer og sidder i udvalget. Og på samme måde med Eksø-udvalget, der er jeg også helt sikker på, at det er trygt hænder med Jens. Jeg tror ikke, han har været med det med udvalget tidligere, men han har også lige i mange år, hvor der også var et tæt samarbejde med Eksø. Så det tror jeg ikke. Og når jeg har ønsket at udtræde de to udvalg, så har det at gøre med min tid. Udviklingsfonden værftet, og ikke mindst formandsposten, vil tage tid, og derfor var jeg nødt til at aflastes på andre områder. Så jeg håber, at kommunalstyrelsen kan bruge det. Jeg kan i hvert fald sige på bestyrelsens vegne i Udviklingsfonden, at vi er meget glade for, at du sagde ja til at overtage posten som formand, fordi at du havde faktisk været med fra projektets start. Det er jo egentlig dig sammen med Frans, der i sin tid fik Realdania gjort interesseret i det her, så Realdania kender dig og har tillid til dig. Så jeg tror, at jeg på bestyrelsens vegne og hele kommunalbestyrelsens vegne kan sige, at vi er meget glade for vores arbejde. Så ja, jo. Det er jeg selvfølgelig glad for. Jeg vil bare lige understrege. Nu siger nogen, og tænker, hvor meget tjener han nu på det? Det er 0 kroner, altså det meste af det andet, jeg laver uden for kommunalbestyrelsen her. Så det er ikke uden mam, der har lukket mig. Det kan jeg sige til dig, og Jens, der er ingen kroner i det. Det er jeg ikke forventet. Okay. Skal vi gøre sådan, som der er foreslået? Det gør vi. Tak for det. Det var aftenens sidste punkt, hvis jeg ikke tager fejl på den åbne del. Og